Hej. Nu skal vi vise jer, hvordan man opretter et dokument inde på Google Docs. Man trykker på plusset nede i hjørnet. Ja. Og så kommer man ind i dokumentet, man skriver i. Så går man op og trykker på del, og vi hører hjørne. Og så navngiver man sit dokument. Kalder det. Så dejligt. Så er det mig. Så kan man dele det med sin gruppe. Så skriver et navn. Stine kan skrive mit navn. Hvad skal jeg lige lære? Yep. Nu er det delt med mig. Og man kan tilføje nogen. Det gjorde jeg bare ikke lige. Nu kan jeg Så gå ind og se. Så vil jeg sige, hvis du går derover, så kan du også lige være her. Nej, jeg kan jo selv lige være her. Ja. Jamen, hvis nu at Lærke lige logger ind, så kan man se dig på den skærm der også. Ja. Ikke? Jeg er sådan en inde nu, tror jeg, eller hvad? Jeg skal lige ud af den der, så ind i den, jeg lige har oprettet. Ja. Som gerne skal komme frem. Det gør den så ikke. Nej. Jo. Jo. Det gør den. Der var den. Sådan der. Så kan man se dig. Du kan se, at jeg er inde i dokumentet nu. Og så kan man skrive. Nu kan jeg skrive derinde, og Stine kan skrive derinde. Så kan Lærke lige skrive her. Ja, det er mega smart. Det er sådan, man gør det. Ja, så kan man lige trykke. Nej, det gemmer af sig selv. Ja, så kan man bare lige gå ud igen. Nu skulle den her ligge der. Mega smart.